bruge sin sunde fornuft i solen eller noget andet. Ja. Beate, mange tak for besøget og for at gøre os meget klogere. Tak. Tak. I går der døde, som sagt, en af Hollywoods allerstørste ikoner, Elizabeth Taylor, skuespillerinde, døde 79 år gammel. Og nu skal vi sætte fokus på, hvad det var for et liv, der gik forinden de 79 år, og hvorfor hun blev så stort ikon. Godmorgen og velkommen, Michael Bo. Du er politikens filmanmelder og filmekspert, og vi skal tale selvfølgelig om den voksne Elizabeth Taylor, men lad os lige spole tiden helt tilbage til 1944. Der var Elizabeth Taylor 12 år gammel og medvirkede i filmen, der hed National Velvet. Og lad os lige prøve at se et klip. I can't drag him about for people to stare at. If you could see what he did for me, he burst himself for me. When I asked him, he burst himself more. And when I asked him again, he doubled it. And would it burst your own foolish heart to stare at an account of £5,000 in a solid bank? I can't help it, Father. I'd sooner have that horse happy than go to heaven. Åh, en lille pige på 12 år. Allerede to år forinden debuterede Elizabeth Taylor som skuespillerinde. Hvorfor kom hun ind i Hollywood-branchen som 10-årig? Altså, hendes mor var sådan arketypen på den meget ambitiøse Hollywood-mor, som pæser sin datter frem og håber på den måde at kompensere for, hvordan hendes liv ligesom ikke måske er foldet eller blomstret så meget, som hun havde håbet på. Så det var meget moren, der fik hende i gang, og det var moren, der hele tiden skabte kontakter til de der Hollywood-bosser, som skulle give hendes datter de store chancer. Var det så for et liv, som den unge Elizabeth Taylor fik? Jamen, det er jo så det der liv, hvor man ikke selv er herre over sin skæbne, hvor allerførst så bliver man, hvis man skal være grov, solgt som en slags hvid slavehandel af sin mor til de der store magtfulde studier. Og dernæst Metro-Goldwyn-Mayer, som var det store kommercielle studie i Hollywood på det tidspunkt, det største af dem, tog hånd om hendes liv, tog hånd om hendes skolegang og hendes træning og hendes udseende, og introducerede hende for fyre, de gerne ville have, hun datede, og introducerede hende for den, de gerne ville have, hun skulle giftes med. Altså, hun blev simpelthen deres ejendom i årtier på Metro-Goldwyn-Mayer. Og det vil sige, at det blev sådan et medieprodukt af et barn, men hvordan kom det til at påvirke hendes liv, at hun havde den her indkørsel? Hun var jo trods alt, nu siger du, mænd, hun datede, var gift 8 gange. Altså, Judy Garland brød sammen meget hurtigt. Altså, hun var jo ude for den samme, nøjagtigt den samme behandling, ikke? Og hun brød jo sammen allerede, da hun var teenager, hvor man må sige, at Elizabeth Taylor jo havde en stamina, som gjorde, at hun holdt i mange, mange, mange flere år, inden det begyndte at gå rigtig, rigtig galt. Ikke? Ja. Altså hun holdt jo sin karriere i en jernhånd et eller andet sted, og i fuldstændig symbiose med, hvad de ville have fra filmstudiet, indtil hun var en meget voksen dame. Og en af de roller, som hun blandt andet blev meget berømt for, det var hendes rolle i Giganten. Den blev indspillet i 1956, og der spiller hun blandt andet over for Rock Hudson, som vi ser ind med her. I didn't mean to be impolite, but it's so new to me. I just mean it's just all so new and so fascinating. But Leslie, you mustn't talk that way to a Texan. They feel very strongly about their state. Oh, well, he shouldn't take it so hard. Jordan, you would think somebody had spoiled you terribly. Your wife or somebody. I haven't any wife. I live with my sister. Why aren't you married, Jordan? Så uskyldig. Fint, sådan bedre, vi ser her. Ja, det er det blevet sjovt. Hvad var det, Elizabeth Taylor kunne, da hun var bedst? Altså, da hun var bedst, der kunne hun forlene det der helt utrolige udseende. Hun lignede jo ingen anden og havde det der violette, berømte øjne og sådan noget. Ikke? Og så kunne hun forlene det med en stor karisma og en sødme, men også sådan en eller anden jernhård vilje, som skar igennem, og som en gang imellem kunne blive skænger, men en gang imellem som her også bare være dejlig at være i stue med. Ja, men hun var jo trods alt ikke den mest roste skuespillerinde nogensinde. Nej, men altså, jeg synes jo ikke, at hun var teknisk nogen specielt interessant spiller. Det gør jeg bestemt ikke. Altså, hvis hun ikke havde set så godt ud, nej, så har jeg selvfølgelig set, hvordan hun ligesom havde klaret sig i kampen i Hollywood, det må jeg sige. Hun lavede jo ganske, ganske få sådan rigtig klassiske roller, altså Hvem er bange for Virginia Woolf, er den nok det mest klassiske, hun har lavet, som er næsten sådan en teaterpræstation, så perfekt teatralsk er den. Det er så måske mere en forestilling, der hører hjemme på teateret, måske end på film, men her er hun jo bare, her klarer hun sig på sin karisma og på alt, hvad folk ved om hendes baghistorie, og den der lækre måde, Hollywood skuespillere kan finde ud af at spille sammen på. Og vi så hende jo også i Cleopatra og andre store film. Men hvad var det, hvis hun ikke var så teknisk dygtig? Hvad var det så, der gjorde, at hun trods alt gennem alle de år blev ved med at være i spotlight og var hende, man holdt øje med?
Jamen, jeg tror ikke, at folk generelt har været så interesseret i, hvor dygtig hun var. Altså, de var jo interesseret i at se hende, der to gange nu havde giftet sig med Richard Burton. Ja. Hende, der altid bollede ved siden af. Hende, der havde stjålet en kollegas mand. Hende, der altid var i bladene og var blevet fordømt af paven. Sågar. Hun blev fordømt af paven. Hun blev fordømt af paven. Hvad fordi havde hun gjort? Hun indledte et forhold til Richard Burton, mens hun stadigvæk var gift, og mens han var gift, og hele verden vidste det. Og det solgte der garanteret enormt mange billetter i årtier, at hun var så berømt for at være en fræk pige. Altså man først fik gejstligheden op at stå, om jeg så må sige, om du så må sige. Det lyder forkert. Så var der en direkte adgang til det her celebre univers, som hun jo blev en del af i alle de år. Var det skandalerne, der var med til at tegne hendes liv også? Altså hvis ikke det var det strikse skuespiltalent, som jeg igen til at sige, det var det nok ikke, så var det jo skandalerne. Og det, at man kunne se, når har hun taget på i forhold til den forrige film, eller er hun blevet tynd igen? Altså, sådan nogle ting, som jo også i dag er indikatorer for, hvordan husplaner er berømte. Hendes liv var jo ikke kun diamanter og eventyr, som du også kort var inde på før. En del af det var. Der har været mange diamanter. Ja. Men vi har set hende senere også se noget anderledes og medtaget ud på sine ældre dage. Hvad var det for en bagside medaljen, der viste sig hos hende? Altså, dengang, da hun var størst, der havde hun jo et mere liberalt forhold til både sprut og til piller og recreational drugs, end man har i dag. Altså, der er jo ikke mange af de skuespillere fra dengang, som ikke på en eller anden måde har været omkring Betty Ford eller nogle andre klinikker for at blive rettet ud eller pumpet eller hvad der lige er blevet. Mm. Og hun sparede ikke sig selv overhovedet, og det gjorde hendes mand Richard Burton jo bestemt heller ikke. Nej. De har jo absolut levet på kanten af vulkanen i årevis. Og så til allersidst, Michael Bo. Hvis nu vi i anledning af dette triste dødsfald skal anbefale en Elizabeth Taylor-film, som folk skulle tage at se, hvis de skal kende den her klassiker. Helt indlysende En plads i solen fra 1951. En plads i solen fra 1951, så er den anbefaling her med givet videre. Det lyder godt. Og hej med jer. Hej. Kommer vi ind og sidder i En plads i solen her? Ja, i en plads i lyset i hvert fald. En smuk dame, vi tog afsked med.